action zone. Scanning for skeleton warriors. Locked. Access skeleton warriors now. These are the tales of the skeleton warriors. Og beslutsomhed. Ingen kampe er nogensinde vundet uden dette. Men hvis disse evner bortkommer, er de så lige så nemme at erstatte som andre krigsvåben. Den halve krystal. Du, at der er en chance for, at det her kan slå fejl? Baron, det hele er et eksperiment. Så mange variabler, så lidt kontrol. Det eneste, jeg bryder mig om, er succes. Men sig mig, er vi parate? Vi er parate. Nu! For lysets legion! For lysets legion! Og præcis hvor længe var det, før alle fire reflektorer er operationsdygtige? Snart! Nu faktisk! Og så... Slå alarm! Afspær bjerget! Min krystal! Cyborg! Vi skal om at redde min krystal! Gentager alle tilbage til basislejren afsted. Bjerget kan sprænge igen hvert øjeblik. Gentager alle tilbage til basislejren nu. Baron, der er godt.
offret sine egne krigere for at holde os væk fra hans krystal. Og vores folk? Scanneren har alle signalerne. På nær et. Jeg går derop igen. Vi kan ikke gå tilbage efter krystallen. Hele bjerget er gjort klar til sprængning. Meld tilbage til basislejren. Få Guardian til at sende et undersøgelseshold ud efter den manglende soldat, så snart det er mørkt. Nej, jeg begynder at lede nu. Jeg sagde, vi sender et hold ud, når det er blevet mørkt. Og jeg sagde, jeg går nu. Det er Talen. Det er hende, der mangler. Flyt den reflektor og ødelæg det her bjerg. Ingen skader. Den strukturelle opbygning i din halvdel af krystallen er intakt. Og når alle reflektorerne kører igen? Ja, teoretisk vil den samlede energi forøge dens kræfter. Autosprængningssekvens vil ske om 20 sekunder. Vil det give energi nok til at gøre det ud for den halvdel, der stadig er i hænderne på lysets legion? Ja, ifølge alle beregninger. 20 sekunder til autosprængning. Glimrende, doktor. Jeg vil have den energi. Men selvfølgelig, min herre. Men lige nu må jeg insistere på, at vi kommer ud herfra. Ja, hvad end du siger. 4, 3, 2, 1. Aktiver autosprængning. Se! Rolig nu. Ingen panik. Nej, Serafina! Serafina! Tak, skat. Nå, tøs. Vi må hellere melde os til Lightstar og Grimskull. Ellers tror de, vi er i vanskeligheder. Du må afsted nu. Jeg skal nok klare det alene. Du må tage afsted og finde mine brødre nu! Flyv sikkert. Campbell, du og Thomas organiserer to afdelinger til at gennemsøge det østlige afsnit. Vi må fange baronen, før han kan få gang i sin operation igen. Der kan være hvor som helst derude, selv med alt disponibelt mandskab ude for at lede efter ham. Hvad med Talen? Jeg sagde disponibelt mandskab. Du får alt for travlt med at lede efter vores søster. Tak, Justin. Jeg ved, du hellere vil afsted selv. I orden, folkens. Lad os komme afsted! Videre i fjolser. Prinsesse Svæbeflyver er nødt til at være her et sted. Baronen ville være tætte lidt initiativ for en gang skyld. Ja, men jeg har stadig jord i alle mine led. Jeg kan nu ikke lide, når bjerget sprænger i luften under mig. Vil du hellere have et smidt i hovedet på dig? Jeg er sikker på, at baronen med glæde ville hjælpe dig. Hvis du spørger mig, får vi ingenting på pulsindikatoren. Jeg så hende falde, og det så ikke kønt ud. Så se efter noget rigtigt ulækkert. Kom nu. Se, er det ikke den royale pipfugl? Edderkoppen er ved at fange den hjælpeløse flue. Hun er i nærheden. Jeg er måske ikke i stand til at se, hvis der kommer skeletkrigere. Men måske kan jeg høre dem. Hun er ikke i min sektor! De er lige foran mig! Led videre! Hun kan ikke være forsvundet i den blå luft! Thank you.
Tålmodighed, kære baron. Denne teknologi er stadig yderst eksperimentel. Eksperimentel? Se på os, Cyborg. Det hele er et eksperiment. Med energi nok er alt muligt. Hvor er jeg? Kold luft. Klippegrund. Jeg må være i en grotte af en slags. Jeg håber ikke, der bor nogen. Vand. Jeg må finde vandet. Thirsty. Jeg må have noget at drikke. Forsvar mig. Jeg må forsvare mig. Er der noget nyt om Tallinn? Nej, men Grimskull kalder tilbage, når han finder noget. Nå, så er det bedre at koncentrere sig om, hvad baronen er ude på. Og ud fra, hvad jeg ved, er det alvorligt. Jeg er bange for, at han prøver at... Ja, hvordan skal jeg sige det? Superlade sin halvdel af krystallen. Men det er vanvittigt. For meget energi vil få hans halvdel til enten at revne, eller måske eksplodere. Men ifølge mine beregninger vil den rigtige energi gøre hans halvdel lige så magtfuld som hele krystallen. Og vi kunne få en hel del problemer. Guardian, der er forstyrrelser. Gentag, der... Lightstar, jeg kan ikke høre dig. Krystallen! Dark, dit fjols! Dit farlige, farlige fjols! Hvor er I? Bring mig nogle royale levninge. Men baron, det er bare fordi, de her skove er bare helt fulde af træer. Og med det her sted, stort og så lille, i stykker, som ville være meget små. Hvad sker der med den her sender? Ja, det er krystallen. Jo mere energi vi kanaliserer ind i den, det større interferens skaber vi. Det skrætteri var irriterende. Nå, vi har vigtigere ting for. Så, doktor, hvor meget længere? Men snart, baron. Reflektoren vil meget snart være på plads. Udsigten til den ultimative magt tager toppen af de små generende ting i ens liv. Ikke, doktor. Hvor skønt. Jeg kan ikke se, hvis de kommer, og nu kan jeg heller ikke høre, om de kommer. Hvis jeg får flere uventede gæster, må jeg hellere selv tage på uventede ting parat. Guardian, jeg kan ikke høre noget som helst heroppe. Serafina, Guardian, hvor er Tallinn? Er hun her? Nej, Serafina kom for lidt siden. Alene. Hvad med Grimskull? Intet nyt, og vi får sikkert heller ikke noget. Baron Darks vanvittige krystalnummer har lukket for al kommunikation. Du mener, at både Grimskull og Tallinn er fanget derude? Det er godt, du morer dig. Jeg er sikker på, at baronen gerne vil dele din morskab, hvis det her fyrværkeri ikke kan tvinge hendes kongelige højhed ud. Typisk. Nå. Det ser ud til, at nogen er bekymret for søster. Base, kan I høre mig? Base, Guardian, hører du mig? Formodentlig ikke.
Men det gør jeg. For legionen er løse slukker. Det går ned, og det går op. Fint, vi gør det på jeres måde. Husk at skrive til mig. Du skød forbi, prinsemand. En forbi og en forbi, og du skylder mig en tia. Det tror jeg nu ikke. Nå, søster, du bliver nødt til at være her et eller andet sted. Det var mærkeligt. Vi har mistet alle kontakt med undersøgelsesholdet. Ah, så det er nok med al den inkompetence. Få den reflektor op at køre nu. Jeg gør selv det her job færdig. Og husk, vores comlink vil ikke virke. I må klare jer selv deroppe, så brug jeres fornuft. Forstået? Ja! Yeah! Lightstar, jeg må tale med dig. Det er vigtigt. Lightstar, der er nu kun én måde at stoppe Baron Dark på. Jeg ved det. Vi tager afsted nu for at udslette de resterende reflektorer. Nej, det er ikke nok. Dark vil simpelthen bare lave nogle flere reflektorer og vente på den næste solskinsdag. Hvad er det, du vil sige? Den eneste måde, vi kan forhindre Baron Dark i at nå sit mål på, er at overlade krystallen med energi og fundamentalt ændre den struktur. Så Baron Dark har ikke mulighed for at trække nok energi ud af den til at tjene hans formål? Nemlig... Men alt har sin pris. Der er ingen garanti for, at hans halvdel kan genforenes med vores, forudsat at vi nogensinde får den tilbage. Og der er et mere umiddelbart problem. Hvis det lykkes dig at tilføre reflektoren den rette energi, vil krystallen overlade, den struktur ændres, og den efterfølgende eksplosion vil udslette hele dette område. Vi kan nå at evakuere lejren i tide, men... Talon og Grimskull, de er stadig derude. Hvis mine beregninger er korrekte, er der mindre end en time til krystallen opnår den maksimale energiforøgning. Derefter er der intet, der kan stoppe Baron Dark. Begynd at evakuere lejren, Guardian. Når alle mænd er ude, tager jeg mig af reflektoren. Som du ønsker, Lightstar. Talon, Grimskull, skynd jer. Talon! Grimskull, er det dig? Hvem ellers? Og pæn goddag til dig, søster. Godt, du ikke ramte. Det plejer du at gøre. Jeg har lidt problemer med at se. Talon! Nej, nej, det skal nok gå. Det bliver bedre. Langsomt. Så lad os få dig ud herfra. Forsigtigt. Vi vil have lejren af vejen og arealet ryddet om 5 minutter, så er der 10 minutter til at overlade krystallen. Noget nyt om Talon og Grimskull? Nej. De vil være derude, når jeg gør det her. De vil forstå det. Jeg er ikke sikker på, at jeg gør. Serafina, tilgiv mig, men jeg ved ikke, hvor Talon er, og jeg kan ikke nå hende. Men det kan du. Serafina! Vi sender Serafina ud med en optagetip. Måske kan vi nå at give dem besked, så de kan komme væk i tide. Justin, det er ret usikkert. Sådan kan jeg bedst lide det. For lysets legion. Og for min familie. Indtrængningsalarm, indtrængningsalarm. Afspærr sydområdet. Besvar. Hun er jo en rigtig lokkedue. Thank you.
du her? Ingenting. Ah! Hænderne om smukke drengen! Ah! Ja, sådan virker jeg på hende. Omgående evakuere området på den bedste måde, I kan. Gentager, omgående evakuere området. Serafina har gjort det godt. Lad os gå. Går I allerede? Det vil jeg ikke høre tale om. Nej, nej, stop! For meget energi, alt for meget! Det var dog bekvemt. To fluer med et smæk. Serafina, nej! Hun er okay. Kom nu. Pokkers! Dine øjne har fået lidt tid til at falde til ro. Blink et par gange og åbn dem langsomt. Tallinn, kan du se os? Ja, og det er det bedste, jeg har set i hele mit liv. Når du ser på dem, der er imod dig, ser du så også ind i dig selv efter de redskaber, der er nødvendige for at sejre? På hvilket tidspunkt vender du blikket indad? Og hvad finder du derinde?